Jeg kan se så mange. Der er plads til os alle sammen, og der er, jeg håber, I kan holde varmen. Det er ikke alle, der virker heroppe, de der infobrygge, kan jeg se, men vi lige håber, det går. Tak for det, I kom, og velkommen til jer endnu en gang. Velkommen til pressen, velkommen til Folketidene, og så har vi Nakskov Web-TV på også i dag. De står her og tager det fra flere sider, kan jeg se, så det bliver helt sikkert rigtig godt, og det kan I så finde på deres hjemmeside. Men ellers er det femte gang, vi holder arrangement her i Knuthenborg Park. Og konferenceri her, det er jo som skabt til det, synes jeg. Vi har en dagsorden foran os, og vi presser den lige så meget, vi kan, for at vi kan komme igennem. Velkommen, det har vi noget. Jeg siger lidt om Lollandsfonden om et øjeblik. Så er der uddeling af vores donationer. Så kommer der et indlæg fra formanden for Lolland Rundt, Flemming Wurst Edwin. Vi må jo sådan se i øjnene, at vi lever lidt i en turbulent tid. Jeg tænker her på al den uro, vi har haft de sidste par år i Østeuropa, og nu er Mellemøsten også kommet godt med. På tirsdag er der valg i USA. Det kan også skubbe til mange ting i vores lille Danmark og også på vores lille Lolland. Så vi lever her, hvor der er udfordringer, hvor der er behov for hjælp mange steder. Og dermed er der også behov for støtte og hjælp på lokal plan. Det er derfor vigtigt for os, at vi husker, at den hjælp, vi kan give, den skal have enorm virkning på Lolland og også i de enkelte foreninger. Og det holder vi os meget for øje, at sådan er det. Donationer, det er jo en måde, som de foreninger, og vi som fond kan gøre en forskel i vores lokalsamfund. Så vi har en dag her i fællesskab, hvor vi kan gå hjem og arbejde videre, og så kan vi hjælpe, hvor der er behov for det. Det er super dejligt at byde velkommen til 37 foreninger. 37 foreninger er her i dag med enten en enkelt eller to repræsentanter. Og vi skal i løbet af den næste time tid uddele 230.000 kroner. Udover selve donationen, så kommer vi lidt senere, som vi lidt senere kommer til, så har vi også givet udtryk for, at vi gerne vil høre fra jer på Facebook. Og det har I været rigtig gode til, så tak for det til dem af jer, der har været med. Vi er glade for den feedback, vi får, og det er vigtigt, at I fortæller de gode historier, eller den gode historie. I har sikkert også flere end én jo. Så lad os høre de gode historier. Det er så positivt lige. Og de gode historier, de er jo med til at sætte Lolland på landkortet, som vi plejer at sige. Og det skal vi sige, det hjælper også jer som forening, og det hjælper også os som Lollandsfond at blive bedre kendt. Så jeg tænker, at vi i fællesskab nok skal få det til at virke også på Facebook. Der kan jeg sige, at halvdelen af de ansøgninger, som vi har fået, er kommet igennem nåløjet. Og det har været en fornøjelse at kunne gå alle de ansøgninger igennem og se de spændende ting, der bliver søgt om. Det første, vi gerne vil donere, det er step one. Og det næste er Teaterforeningen Lolland. Så er det Foreningen til bevarelse af Bukserbåden Nakskov Havn. Så har vi Nakskov Gymnasium HF. Vandreforeningen Strejferne. Nakskov Idrætsforening.
Ja. Thomas, er det dig, der har skrevet kuverterne? Ja. Er I minus i karakterbogen der? Ja. Jeg tror, det er nemt. Så er det skolebakkens venner. Så var det det med våbne. Ravnsborg Skytteforening. De er jo sky. Okay. Det er sændig op. Vi har jo desværre den aftale, at møder man ikke har, så er det lidt svært at få pengene, så det er vigtigt, at man kommer. Ja. Men så håber vi, at Rudbjerg Gymnastikforening er til stede. Fejø Ø-museum. Færgerne er utug. Vi er heller ikke til stede? Nej. Okay. Men jeg tror, at Remisens venner er til stede. H.N. Andersen kollega. Nakskov menighedsplej. Og når det er vores tur, nemlig Nakskov Kunstforening. Det var det. Der var to kuverter i overskud, og de penge de går så tilbage til fonden. Så tillykke med donationerne. Og det er den første, kommer herop, det er Majbo Kajakklub. Hunseby. Ja, reglen er jo den, at hvis ikke man møder op, så går pengene altså tilbage til stamkasser. I bunden også bare. Kulturlegat Lolland. Majbo Gymnasium. Skovgørnhaven, den blå anemone. Og så har vi den sidste fra vores vedkommende, Museumsbanen Majbo Bandholm. Til Saxkøbing, og vi har valgt 6 modtagere. Den første, Saxkøbing Slemminge Håndboldklub. Ja. Sådan. Helt ud af døren, eller? Saxkøbing Karate Center.
Saksgevæng Lokalhistorisk Arkiv. Børnehaven Brunsgård. Saksgevæng Rideklub. Og til sidst Saksgevæng Tamburkors og Brass Band. Nu skal vi til. Så når vi til Rødby. Alma. Ja, jeg er en af de få tilbageværende fra Rødby. Det er tilbage. Tak. Vi skal uddele her, og det er ude fra et lokalkendskab, der uddeler. Jeg skal hilse fra Pernette, hun er på syg, så jeg må klare det alene. Jeg skal nok gøre det hurtigt. Det første, det er Åben Center Flyvevæggen i Rødby. Og så er det Lønne Fast og Svæveflyveklub. Jeg skulle have sagt et par bevægelige ord om det her. Så er der Museum Buller-kaserne. Så er der Borgerforening på Holeby og Omegn af 2009. At vi giver noget til skolevåben. Det er et halvt gevær, så vi kan ikke gøre noget til. Møderhjælpen. Og så er det liftbussens venner. Skal du modtage Lollandsfondens kulturpris på 50.000 kroner.
lidt over det her. Der står nolleren rundt, 50.000 kroner, og jeg har underskrevet den, så du kan forvente, at de penge kommer til dig på fredag også. Vi overrækker den her og siger tillykke med det. Tak for det. Medalje her til fonden. Tag det også. Har du forberedt noget på det? Nej, det var ikke. Nej, hvor flot. Nej, tak. Ja. Jamen, det er helt vildt. Jeg har lige fået kulturprisen. Og jeg kunne se på dig, at du blev rigtig overrasket. Havde du regnet med det? Nej, det havde jeg overhovedet ikke. Jeg var både rørt, og det var lige så hårdt at rejse sig på mig. Det havde jeg overhovedet ikke forestillet mig. Det kom totalt bag på mig. Jeg havde stadig kuldefysninger. Det var flot. Og så hørte vi i din tale jo det. I har lige haft noget jubilæum i Lolland rundt, så I har godt brug for pengene, så... Vi havde 40 års jubilæer, eller 40 gange løbet blev kørt, og det har vi så givet, der har vi givet dem gas med her, både veterantog og musik alle steder og sådan noget, så, og gaver til folk også, halsterklæder og halsedisser, og vi har lavet meget flot blad også, jubilæumsskrift, og alting har bare kostet, så det falder på et tørt sted det her, det er vi meget glade og tilfreds for. Så Lolle Rundhav eksisteret i rigtig mange år. Hvor mange år har det egentlig eksisteret? Ja, det har jo nok eksisteret en 3-4 år. Det er jo fra 82, kan man selv regne ud, så har det i hvert fald mere end 40 år. Der har været et par år, hvor de har kørt på grund af corona blandt andet, og så var der et år, hvor der manglede nogen til at lede det. Ja. Så hvor meget håber I på til næste år, der vil komme til jeres Lolland rundt? Ja, vi regner med det. Der skal være lige så stor opbakning til næste år, som der har været i år. Og jeg tror det på grund af det, vi har fået i år. Det gav et eller andet, alle har talt om det, og måske sige venner og bekendte. Der skal I mere køre, så vi håber vi på det. Giver lidt mere til næste år. Men jeg kan ikke fortælle dig, at vi har faktisk nogen, der igennem mange år har cyklet fra Varde herover til Saxkøbing. Mand og kone og deres søn. Cyklen var der herovre, og nogle år cyklede hjem igen.